Og så er der besøg i studiet. Nabia står her ved siden af mig. Du er glad lige i tiden, og du er på tur rundt i Danmark? Jeg er nemlig på tur rundt omkring. Ja, i hele april måned kommer jeg rundt i de forskellige byer. Og i morgen er det training i Aarhus? På torsdag er det train i Aarhus. Ja. Og på lørdag, eller undskyld, på fredag, så tager jeg til Aalborg. Okay. Så hvis man er fra Randers, så kan man jo selv beslutte, hvad for en retning man måske er. Så hvis man har tid, så må man endelig gerne komme på besøg og høre noget musik. Og så tager vi Herning på lørdag. Okay. Så ja, vi er bare hele april måned, så kører vi sådan torsdag, fredag og lørdag. Mm. Dit nye album, Mind the Gap, er ude, ny single, Ask Yourself også, for den sags skyld. Mm. Du har jo også nogle tidligere udsendt et par albums. Er der noget, der sådan skiller sig ud fra arbejdet med det tidligere og det første, du har lavet? Og så til nu er du blevet sådan mere selvsikker i at skrive og komponere? Og hvordan har arbejdet været? Jamen, altså egentlig, det går jo ud på det samme, ikke? At man sætter sig i et studie og arbejder med nogle dejlige mennesker og får skrevet en masse musik, og så til sidst, så sætter man nogle numre sammen, og så bliver det så til et album, ikke? Jo, jo. Men hvad hedder det? Men det har været vildt på den måde, at den første plade, der var det jo bare... Der sad jeg med Carl Ryden, som har produceret hele pladen i et studie i England, og vi legede utrolig meget rundt og håbede ligesom på det bedste. Mm. Og så skete der jo en masse ting, og der blev taget godt imod, og jeg har jo haft mulighed for at kunne rejse rundt og spille koncerter, og det har været sindssygt taknemmelig for. Ja. Og lige pludselig, så når man så går i gang med sin anden plade, så har man også ret høje forventninger til sig selv, eller det er jeg i hvert fald. Ja, ja. Så det har været svært ligesom at lave noget, som jeg synes, det skulle være mindst lige så godt, og det skulle vise, hvor jeg var på vej hen nu, og hvad for en sindstemning jeg var i nu, og ligesom jeg har prøvet på at arbejde mere med min sangskrivning også, for det synes jeg jo, det er jo noget af det mest spændende for mig også, og ligesom været mere. Men er du vokset op i et hjem med klaver og kan selv sidde og komponere sange, eller får du nogle tekstidéer, eller hvordan foregår det hele? Jeg er vokset op i et hjem med masser af musik, rigtig meget radio, rigtig meget, altså hvor man bare ligesom sætter, nærmest kører musik hele tiden, men altså hverken min mor eller far spiller eller synger et eller andet særlig godt egentlig, men det holder dem ikke tilbage for at synge og alligevel, og det er jo skønt. Jeg har en ukulele, som jeg spiller lidt på, for det er et fantastisk instrument, det lyder bare solskin, det er så fedt. Ha' det med alle steder. Det kan man nemlig. Og så har jeg klaveret hjemme, som jeg spiller utroligt dårligt på, men det ser meget fedt ud, det bare står. Og det kan jeg godt bruge til sådan bare sådan nogle basis ting, men ellers så er det mere sådan nogle melodistemmer, jeg får, som jeg lige indspiller, eller nogle idéer til sangtekster, eller sådan, nu vil jeg gerne skrive om det her, eller... Ja. At jeg ligesom bare, så synger jeg det bare ind på den måde. Så fra den her lille, undskyld udtryk, lidt spinkle idé, hvis man kan sige det sådan, nemlig, og så hen til hele nummeret, der er simpelthen en producer, der tager over for dig og hjælper dig videre med nummeret. Ja, præcis. Med nummeret. Så kan jeg forklare sådan lidt, hvor jeg gerne vil hen, og hvad jeg havde tænkt, og så er han rigtig god til lige at lige læse mit sprog og sådan. Ja. Og så smider han det lige ind i sin computer, og så lyder det mere fedt jo. Eller sådan, som jeg vil have det i hvert fald, så det er rigtig dejligt. Men, og sådan har det jo været med, altså Never Played the Bass, det var, jeg var til en koncert i København med min familie, og hører noget super fedt musik, og jeg synger lidt med, sådan bare sådan jammer lidt for mig selv, og får den her idé til Never Played the Bass, fordi jeg bare står sådan og jammer, så jeg sætter mig ned på hook midt under koncerten, og tager min telefon frem, og begynder at nynne det her frem, og tager det med til England og siger, jeg har fået på den her idé, vi skal skrive en sang, og den omkvædet skal lyde sådan her. Mm. Ikke? Så det er de mærkeligste tidspunkter, man bliver inspireret til sådan nogle ting. Ja, ja. Mm. Men hvorfor ender du i England med din musik? Ja, altså det er egentlig det er faktisk meget tilfældigt. Det er fordi, jeg har en manager, som bor derovre. Ja. Et dansk pige, som jeg mødte her i Danmark, og så flyttede hun så til England. Mm. Så det har egentlig bare mest været derfor. Ja. Så har hun en masse gode kontakter derovre, og jeg har mødt nogle rigtig fede folk, som jeg rigtig godt kan lide at arbejde med der, men jeg arbejder også med folk i Danmark. Men det er bare, det tror jeg egentlig bare meget tilfældigt. Det er bare kommet nærmest ud af det blå? Ja, nogle gange så, du ved, så er det sådan. Men er det vigtigt for dig, at du har en producer, som du sådan klikker med og... Ja. Som virkelig jamen, det er det. Ved, det... hvem du er, og som du ved, hvem er, og så videre. Ja, altså det er selvfølgelig vigtigt, for det er et kæmpestort samarbejde. Mm. Så man skal kunne tale samme sprog og ville samme steder hen. Ja. Og jeg er så heldig, at jeg får lov til at arbejde med nogle super dygtige folk. Ja. Super talentfulde mennesker og sangskrivere også, som jeg føler, jeg kan lære af, og som kan,
altså, jeg skubber mig i den retning, som, du ved, nogle gange så føler man også, åh, jeg vil gerne derhen, men jeg kan ikke lige helt sætte de rigtige ord på, eller sådan et eller andet, så får man lige sådan en rigtig godt skub af nogle dygtige mennesker. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan er du blevet opdaget? Hvordan er du, hvordan er du nået hertil? Jamen, jeg tror bare, jeg, altså, ligesom alle gør, altså man møder nogle mennesker, ja. Som åbner nogle døre, som skubber ind i nogle retninger, møder nogle flere mennesker, altså tilfældigheder. Ja. Altså, men du får jo ikke en pladekontrakt på dit smil, vel? Nej, det gør man jo ikke. Nej. Ja, det lyder helt forkert. Det tror jeg, det ville være helt forkert. Der må være nogen, der har hørt dig synge et eller andet sted engang. Det er klart. Altså, ja. Jeg har mødt en masse mennesker, som har hjulpet mig videre. Ja. Men altså, en af dem, som har betydet mest for mig, det er min manager, Mette Buhl. Mm. Jeg spillede housemusik på det tidspunkt, da jeg mødte hende med en dansk DJ også, Kent Massive. Og hun var ude at høre og spille, og jeg tog en snak med hende, og vi snakkede om et samarbejde og sådan ting. Og hun har virkelig altså skubbet mine grænser og vist mig, at jeg kunne meget mere, end hvad jeg måske lige selv gik og troede. Ja, ja. Og givet mig sådan den der lyst også til at prøve at se, om det kunne blive til mere end bare hygge. Altså, yeah. Det ved jeg ikke, fordi jeg tror måske egentlig, at jeg ville have været tilfreds med bare at spille lidt i weekenderne og bare lave musik. Egentlig, men var det i skolen eller i gymnasiet, du sådan åbnede munden og begyndte at synge? Jamen altså, jeg tror altid, jeg har sådan sunget for mig selv derhjemme, helt hemmeligt, du ved, med døren lukket og i robørsten og sådan, okay. Ikke? Og så var det i folkeskolen, at jeg... jeg har spillet alle mulige skøre instrumenter, altså sådan noget blokfløjte og trompet og tuba i 4. klasse, og klaver, som jeg er rigtig dårlig til, og trommer og sådan ting. Så det har sådan prøvet lidt, og jeg er virkelig dårlig til det hele, faktisk, indtil min lærer sådan satte mig op i koret, og så nappede jeg prøvede lidt det. Og så gik det altså lidt bedre. Så første gang jeg sang, det var sådan noget, det var i slutningen af folkeskolen, og så tænkte jeg, at det her, det er jo rigtig, rigtig sjovt. Altså også synge for andre også. Ja, ja. Så fortsatte jeg lidt med det. Var det der drømmen om musikkarriere startede, eller havde du havde du noget andet, du sådan tænkte? Jamen altså, jeg skulle faktisk have været psykolog. Er det rigtigt? Ja. Nå for sådan. Det tænkte jeg, det kunne jeg godt... Det var sådan lidt det, der var planen. Ja. Og så tænkte jeg, så kunne jeg jo spille lidt måske i weekenderne og holde det ved lige, have et band eller eller andet. Sådan blev det. Det gjorde det ikke? Nej, det gjorde det ikke. Heldigvis da. Nej, det er sgu nok meget godt. Heldigvis. Fantastisk. Nå, jamen, så kan jeg jo godt se, at du har taget det. Du har jo ikke været en del af talentshow og så videre. Men nu er du for eksempel med X-Factor. X-Factor, jo. Yes. Jamen, hvordan er det, jeg skal sidde og bedømme nogen? Jamen, jeg skal jo ikke bedømme nogen. Nej, men alligevel, du bliver jo lidt spurgt om nogle meninger og så videre. Ja, men altså faktisk ikke sådan helt vildt meget. Ah, okay. Altså, jeg blev for eksempel ikke spurgt om, hvem jeg sådan selv stemte på eller noget. Jeg tror bare, grunden til, at vi ligesom var der, altså det var jo ligesom bare for at bakke op omkring de artister, der nu var tilbage. De har jo kæmpet længe, og det er jo lidt af en, hold da op, en tur, altså, at komme igennem den der X-Factor-maskine, ikke? Så jeg havde det sådan lidt med Caroline, at hun skulle bare have kram, og hvis der var noget, hun... kunne bruge mig til, hvis hun havde nogle spørgsmål, eller et eller andet, jeg kunne hjælpe hende med, så var det bare til derfor, jeg også var der for hende, ikke? Og sådan havde Burhan det også. Altså, så det var sådan, det var rigtig hyggeligt faktisk, og hun er jo en sindssygt dejlig pige, altså. Så, men sådan har det også med Christen, han er super cool, altså. han var her i sidste uge. Ja, men det så jeg, ja. Det var meget stille og roligt. Jamen, han er jo altså den mest stille og rolige mand i Danmark, næsten. Men han er cool, jeg kan skide godt lide ham. Jeg kunne godt tænke mig at se, når han sådan virkelig bliver begejstret. Men jeg synes faktisk, jeg så det sådan lidt der i boksen der, da han vandt. Ja. Hvis I lige, altså han vandt, og så gik han lige pludselig ud. Altså man så kom der lige kæmpe smil, og så gik han ud og sang sit nummer for sidste gang. Ja. Du ved, og balloner og hvad der ellers røg ned fra loftet. Der var han glad, og det var fedt. Er du sådan en, der hopper og danser i glæde, når der sker noget godt? Der kommer der en lille afrikaner dans ind. Det kan jeg ikke løbe fra. Når du hører det helt rigtigt i riff i studiet, så kan du godt... Så går det helt ned. Så, jo, og det skal man også, og det synes jeg også, at den er også vigtig. Det der med, hvis man har gjort noget godt, så skal man også glæde sig lidt. Altså, så må man sgu godt blive glad. Nu hvor albumet er ude, og du får spillet koncerter og så videre, skal du afsted hele sommeren og...
spille festivaler og alle ting også? Ja, men jeg skal jo spille en masse festivaler her til sommer også, og så selvfølgelig den tur, vi er på nu. Og så skal jeg jo indimellem der også arbejde på en masse ny musik. Okay. Ja, vi er gået i gang med det samme jo. Så der er rigtig mange gode ting at se frem til. Ja. Og tv-ting. Og så er jeg jo lige blevet nomineret til en Zulu Awards. Ja, skal nemlig. Tillykke med det. Jo, tak skal du have. Så, ja. Så, det, ja, så håber jeg, at folk de går ind og stemmer der. Hvad hedder det? Og, så det er jo også spændende. Altså, der sker rigtig mange gode ting lige i øjeblikket, så det er rigtig fint. Jamen, jeg glemmer stadig ikke det smil, du kom med ned ad gangen, da du kom ind ad døren. Det var spændende. Jamen, jeg kan men godt se, altså, det på dig, det kører. Ja. Har du nogen drømme for fremtiden? Et eller andet, sådan, ud over det sædvanlige måske? Altså, jeg vil sige, hvis det ikke bare kan blive ved på den her måde, her, så er jeg rigtig godt tilfreds. Men altså, jeg vil jo altid gerne, ud og spille musik alle mulige steder. Ja. Altså, fra en lille skov, et eller andet hytte, et eller andet sted i... Et eller andet sted. Lille, bitte sted. Med noget bål. Og noget bål, og lave og nogle tørre ting. Og noget, ud og måske spille i Australien et eller andet. Det kunne da være skønt. Ja. Det må godt være varmt, der hvor jeg skal spille. Faktisk også. Nej, jeg vil jo bare rigtig gerne rundt og opleve nogle ting. Og, og blive kastet lidt rundt. Og prøve noget forskelligt. Det kan jeg godt lide. Jeg har godt af at gøre lidt forskelligt. Det må ikke blive for ensformigt. Så begyndte du at kede dig? Eller? Nej, overhovedet ikke. Men jeg tror bare, det er sundt for mig som person. Og komme ud og... Ja, lige blive og udfordre mig selv lidt en gang. Ja. Mm. Er der nogle planer, som du lige vil afsløre her til allersidst? Et eller andet? Noget samarbejde med en anden? Et eller andet? Nej, det er himmeligt. Ej, hvor kedeligt. Der er altid undskyld, et eller andet. Der er altid et eller andet. Det må jeg vente på. Er det rigtigt? Der er lukket. Der er noget. Måske. Jeg skal have meget mere kage, hvis jeg skal sige noget mere. Vi har selvfølgelig en masse gode ting i vente, men det er desværre ikke noget, jeg kan åbne op for endnu. Bare en julesang, et eller andet. Nej. Ingenting. Okay. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du kiggede forbi. Jamen, det er altid dejligt. Det er fantastisk. Altid skønt. Kom bare forbi, hvis du kommer ud på motoren og fyldt kaffekoppen eller et eller andet. Det vil jeg rigtig gerne, og rigtig god dag til alle lytterne derude. Det var fedt, at I havde lyst til at lytte med.